disse arealer i nærheden af en å, eller en sø, eller en mose, som I kan se her. Der ligger det i nærheden af en å. Men der er stor fokus på de enge, vi har, så man kan ikke bare få lov til at ændre hvad som helst på en eng. Man skal have en særlig dispensation, som man skal søge om for at få lov til at ændre noget. Hvis man skal have en sin eng ind, eller hvis man skal have renset en å, eller gravet et vandhul, eller plantet nogle træer, så skal man søge om dispensation til at få lov til det. Men det er så også lavet sådan, at hvis at man søger om det, så får man lov til at lave de fleste ændringer, man søger om. Og grunden til, at der er så meget fokus på de få enge, vi har tilbage, det er, at de fleste landmænd de lægger dræn i engene, sådan så de kan bruge det til at have afgrøder på, så de kan tjene på, så det kan indgå i de andre marker, de har. Der findes 50 forskellige plantearter inden for 1 kvadratmeter af en eng. Og en af dem, det er en kruset skrabbe, vi ser her. Den er bare ved at være visnet, fordi vi nærmer os efteråret. Og ligeledes med den her kærtissel, som også er ved at være visnet. Det har været bedre i foråret, så vi kan se de flotte lilla blomster, der er på sådan en kærtissel. Og herover der har vi brændnælder, som også er ret typiske for en eng. Og på brændnællerne kan vi se noget af de smådyr, der bor i engene. Der bor brændnællerne. I en eng, der er ret smattet og sumpet. Det er derfor, at man dræner dem, så man kan få vandet væk herfra. Og det er derfor, at landmanden ikke kan dyrke afgrøder, har fordi så han bare sidder fast med maskinerne. Jamen, vi synes, at en eng er et fantastisk sted, fordi at, det er godt for plante og dyreride. Mange andre i samfundet synes også, det er et fantastisk sted, da der er rig mulighed for at opleve små dyr som frøer og ja. Og mange mener også, at det igen er godt for plante- og dyreride, at der er de her enge. Og det giver vel også noget godt i sig selv for naturen, at der er nogle enge, der ikke er rørt ved. Mange familier tager også herud, fordi de netop kan opleve naturen på en anden måde end på en legeplads. Vi har køer her, og en ko er meget godt til at gå og afgræsse på en eng, fordi at den afgræsser, det simpelthen får vi en varieret eng. Og køer, de er ikke truet sådan på en eng, fordi at det er et stort dyr i forhold til mange af de andre dyr, som der lever i en eng, som f.eks. snegle eller frøer. Og en ko, der kommer selvfølgelig også noget ud af bagenden på den. Og det kan man så gøde engen med. Det bliver så brugt som gødning, ja. Og en ko, den formerer sig ved at blive parret. Og det sker oftest ved inseminering. Og så får vi selvfølgelig en kalv. Og der går 9 måneder. Og en ko, den har et hoved, en hale, 4 ben, 4 maver. Så det vil sige, at en ko er et røvtykker. Og det vil sige, at den tynger maden, så kaster den det op igen, så tynger den igen, så kaster den op igen og tynger på det. Ja, og den har et yver, som sagt, og det er, hvis det er en ko og ikke en tyr. Og det begynder at danne mælk, når en ko får en kalv, så kalven kan få noget. Og så er der så nogen, der bruger en ko som i en bedrift, eller som hobbydyr, og det er min bedrift, de producerer selvfølgelig mælk. Den bliver solgt til mejeri, så vi kan få noget ost og noget smør. Og man kan også nogle af de her fedekvæg, som bliver brugt til kød, så vi kan få noget at spise alle sammen. Mange landmænd, de synes, det er træls med ingen, fordi de ikke kan komme ned med deres maskiner og dyrke nogle afgrøder. Så har vi nogle landmænd, der har fedekvæg, som godt kan lide det med engen, fordi de får noget tilskud fra Naturstyrelsen og EU,